Det her klip er sponsoreret af Danske. Jamen det er selvfølgelig en stor guldrød. Der er én eneste kamp. Det er en anden turnering, så det drejer sig om én kamp, som vi skal forsøge at vinde. Og forsøge at kvalificere os til en finale, som vi rigtig gerne vil. Så jamen, vi glæder os helt vildt. Vi har set frem til kampen. Og lige siden Vestjyllandskampen den er lukket, så har vi jo kun tænkt på den her kamp. Så nu glæder vi os til at komme ind i morgen og fyre den af. Vi er bagud med et enkelt mål. Det betyder selvfølgelig, at vi skal frem og angribe. Det plejer vi også at gøre, når vi spiller. Men hvordan skal vi gøre det i morgen? Jamen altså, det er en tricky resultat. Det er et fint resultat for FCK. En lille smule bedre for dem, end det er for os. Men det drejer sig selvfølgelig om at angribe, men ikke hovedløst. Det er meget, meget sjældent, vi går for vores egen bane herude og ikke at score. Så vi har en god fornemmelse af, at vi nok skal få lavet vores muligheder. Og det drejer sig om at forsvare og presse rigtig, rigtig godt, sådan så at vi beholder initiativet, beholder kontrollen så meget som muligt i kampen, men ikke hovedløst. Det er vigtigt, at når vi angriber, at vi tænker på at forsvare. Det er svært at forestille sig, at vi går for banen uden at score, og derfor så skal vi tænke rigtig meget i vores presspil og i vores balancebehold. Det er klart, hvis det viser sig, at de kommer foran, eller de får scoret, så skal der mere tryk på kæderne, så må vi spille. Lidt efter det, så det er klart, at vi har en plan B, hvis det skulle komme dertil, at vi skal forcere. Det her med, det er knald eller fald, altså hvis ikke man ligesom giver det hele, så står man med en kolossal skuffelse. Ja, det er knald eller fald, og det er fantastisk. Jeg elsker de der kampe. Der er ikke noget bagefter, der er kun den her kamp, og vi ved, hvad det går ud på. Så jo, det er kun i morgen, der tæller, og der er en speciel psykologi i det, og det er vi altid gjort rigtig godt pokalkampene og den psykologi, der er i, at der findes ikke andet end lige de 90 minutter. Det er sjovt, og det er rigtig pokalfodbold, og det glæder vi os rigtig meget til at være med i.